Hej og velkommen til en V-blog, og denne gang vil jeg gerne snakke om Blizzard, om deres spil World of Warcraft. Jeg har selv spillet spillet for lang tid siden, en helt år spillede det, og jeg synes det var en rigtig fedt spil. Men der er rigtig mange, som der er sure over Blizzard, over de DLC'er, som de kommer ud med. De synes, at de ødelægger spillet, at de bliver for nemt for dem. Og det er jo selvfølgelig irriterende, fordi før i tiden var der 12 millioner spil. Nu er den kommet ned på 5 millioner, som der også er imponerende, men der er rigtig mange, som der brokker sig over spillet. Jeg ved ikke lige 100% hvad de brokker sig over, men kun at det er deres aktionshus, dungeon, og det er bare blevet for kedeligt, og der er bare blevet ændret alt for meget i spillet. Og Blizzard prøver på at få spillere tilbage, men i stedet for, så får de spillere sparket væk i stedet for. Og det lyder som om, at de ikke lytter særlig meget til deres fans længere. Jamen så er der folk igennem længere tid, har lavet privat server, hvor man har så kunnet spille på. Hvor folk har så lavet en fuldstændig kopi af World of Warcraft, og så er der nogen, som har lavet en server, som der hedder en eller anden, som jeg ikke kan huske hvad hedder, men det står her i hvert fald, jeg kan heller ikke udtale det. Men Blizzard har i hvert fald ikke haft de store problemer med, at serveren har eksisteret. Fint, dejligt. Blizzard 10-4. Men her for en stykke tid siden, så besluttede de sig for at lukke serveren ned, fordi den overtræder reglerne. Og så er der en helt masse mennesker, som bliver helt vildt sindssygt sure på Blizzard. Og jeg forstår dem, men jeg forstår også Blizzard. På grund af, den her server, det var en af deres, det skulle være en af de første DLC'er, som der udkom, altså helt basis server, hvor jamen, nu kan jeg ikke flyve, og de der mountains ting, og der er nogle andre ting, som også er blevet fjernet fra denne her server, så det var helt originalt. Og det er det, som folk gerne vil have på World of Warcraft server, i stedet for alt det der DLC, fordi nu begynder World of Warcraft at ligne Facebook-agtigt. Altså en hel masse minispil og alle mulige mærkelige ting af det, de har proppet ind, som der faktisk er ret uinteressant, som der ikke er noget med spillene at gøre, og så har de lavet alle mulige ting om med skills, hvordan man skal proppe point og alt muligt. Meget teknisk. Jeg er ikke 100% inde i den verden. Det er på grund af, at jeg kunne lide at spille spil. Det var på grund af verden, og jeg kunne gå rundt og slå monster. Det var sådan noget tidsfordriv. Rigtig hyggeligt. Men jeg forstår godt, at alle de hardcore fan, at de prøver ihærdigt på at snakke med Blizzard om, jamen, kan I ikke prøve på at få det tilbage igen? Alt det der gamle noget. Og så har Blizzard sagt, nej, det vil vi ikke. Der har så været en rygter om, at de har arbejdet en lille smule på det, men så har de droppet det igen. De har selvfølgelig også mistet mange penge på grund af, eller mistet mange penge. De har 5 millioner spillere endnu, så, men selvfølgelig de har slet ikke så mange penge, som de havde dengang. Og der er server, som der skal opdates og alt muligt. Så jeg forstår godt, at det bliver så lukker serveren ned, fordi dem, som er på serveren, de betaler ikke en skid til det. I hvert fald det, som jeg ved af. Så derfor lukker de ned, og nu er det så, jamen nu kommer dem, som har lavet den her server, hen til Blizzard har kontaktet dem, som der havde serveren, og har kontaktet dem for at snakke med dem. Der er så ikke nogen, som der lige helt 100% ved, hvad det er, de snakker om. Og det synes jeg er rigtig fedt for Blizzard. Jeg håber så på en eller anden sted, fordi jeg spiller ikke spillet, men jeg håber på, at jeg kan komme tilbage på det på en tidspunkt. Men jeg håber da på, at de finder ud af en eller anden med at få det gamle tilbage, fordi man skal lytte til sine fans. Det er dem, som der skal ind og spille det. Det nytter ikke noget med, fordi det har der også været rigtig meget brok med, at dem, som der har haft World of Warcraft og nogle af de der chefer og ledere, de har simpelthen sagt til deres fans, det er ikke noget, som I gider at have, når vi først får proppet det op. Det er bare noget, I tror, I vil have. Okay, der var 200.000, som der var på den her server. 200.000, jeg vil godt 200.000 versus 5 millioner er ikke det samme.
Men når I først får oprettet den her server, så tror jeg nok, I kan få 1 eller 2 millioner derover, fordi der er folk, som der gerne vil have det. Og jeg håber på, at de gør det. Så ja, jeg ved ikke, om I kunne bruge det til noget. Det var en lille smule nyhed om Blizzard, World of Warcraft. Og som sagt, jeg ved ikke det hele. Hvis I ved noget, så kan I altid skrive noget i kommentarfeltet. Skal jeg lige læse det, så undskyld, at jeg lige glemte at se det, eller jeg måske har sagt noget forkert. Det er jeg selvfølgelig også ked af. Så jeg vil bare sige tusind tak, fordi I så med, og jeg vil prøve at lave flere af de her videoer i fremtiden. Så farvel alle sammen. Og lige en ting til. Husk at like og subscribe. Det vil hjælpe.